og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en cola-video. Det er en... jeg har købt Mentos. Og så har jeg købt en cola. Og så skal jeg så putte de her Mentos ned i colaen. Og så sprøjter den nok bare op. Men så ses vi, når jeg er udenfor og skal putte de her Mentos i. Ja. Så er vi kommet ud. Det er godt at have et eller andet, man kan putte Mentos ned i. Okay, så vi starter her. Kom nu. Okay, så lige luk væk. Springvand. Ej, nu er der helt cola-sø. Drik resten. Hvor eksploderer din mave, sgu? Der ligger kraftigt med en Mentos. Alle Mentosene ligger i bunden. Se alle Mentosene. Skal jeg bare spille det her ud? Ja, det var den her video. Tak fordi I gad at se med. Husk at like og abonnere. Og så vil jeg sige i den næste video. Bum!